Det her, det er Bilbos hest. Og det er den eneste hest, som har en soloscene alene med skuespiller, uden statist og uden de andre heste. Og det betyder selvfølgelig, at vi har måttet udvælge den mest modige, som kan være væk fra sin flok. Han synes, det er svært, men han klarer det super fint. Skuespiller Bilbo synes, han er meget sød. De er blevet gode venner. Nu er, at jeg lige er blevet spurgt, om jeg mener, at Signe og Louis er klar til at prøve at arbejde på scenen. Og det har jeg sagt ja til. Og så bliver jeg i nærheden, så jeg er der hele tiden, hvis der er brug for hjælp. Det her du. Drev den onde bort fra hans mørke fæstning sydpå. Snart vil skovene grønnes igen. Ja! Vi står også hellere til at komme hjem af. Hvis nogen af jer nogensinde kommer på mine kanter igen, så er I velkomne til hver en tid. Der er te klokken 4.